Velkommen til denne læringsvideo, hvor vi vil gennemgå de forskellige views og detaljeringsgrader, der er i Revit. Allerførst vil vi lige gennemgå detaljeringsgraden i elementerne. Vi har vores plantegning her, hvor vi kan se, at vi har et vindue og vi har en væg, og vi kan se, at detaljeringsgraden er meget, meget lav på det her views. Hernede ved siden af jeres målestok har vi en bitte firkant. Hvis vi klikker på firkanten, har vi tre forskellige niveauer. Vi har meget fin, og vi har medium, og vi har grov. Det vi opererer med lige her, det er det grove, og det kommer til udtryk i, at firkanten er blank hernede. Så vi tager medium, vil vi se, og hvis jeg lige annullerer til den, tager medium, vil vi se, at der kommer ligesom et skaktegnet felt hernede, og vi kan se, at vores vægge, de bliver mere detaljeret. I cuben ved siden af har man mulighed for at vælge forskellige grafiske visualiseringer. Vi tager shaded, og vi kan se, at materialefarven kommer på materialerne. Og her kan vi se, at væggen er bygget op af fire forskellige lag. Vi har et ydre lag, og vi har to indre lag, og så har vi et lag bagved. Det passer ikke, vi har fem lag plus et afslutningslag. Og når vi går op i fine, kan vi se, at vores vindue det bliver endnu mere detaljeret. Her kan vi faktisk se håndtag og alle profiler og det hele. Så på den måde har man mulighed for at justere sit view, alt efter hvilken detaljeringsgrad det er, man gerne vil have. Når man skal lave et snit igennem sin model, anvendes værktøj section. Og section det ligger op under view her, og så ligger section. Og det man gør, det er sådan set bare, at man vælger et udgangspunkt her, og så trækker man sin section igennem, sådan. Og ligesom vi var igennem med vores evaluation her, kan vi se, at vi har mulighed for at justere, hvor langt vi vil se tilbage i vores model. Vi vil ikke se mere end hertil. Og man har mulighed for at flytte sit section efterfølgende. Det er sådan set lige meget, hvor man har placeret det henne. Nu når man har defineret, hvor det er, så man gerne vil snit igennem sin bygning, kan man klikke på det blå ikon, og man kommer nu ind på snittet. Og her igen kan vi se de forskellige detaljeringsniveauer. Vi vælger fine, sådan her, og så sætter vi lige et farve på. Sådan, så kan vi se, detaljeringsgraden er forholdsvis høj i det her. Når så man vil lave en detalje, går man op under View igen og vælger funktionen Callout. Under Callout tegner man en cirkel omkring det, man gerne vil have på sin detalje. Sådan der. Og så kan man dobbeltklikke på det blå øje. Og vi vælger lige Fine. Sådan her. Og så kan I se, at vi faktisk har en forholdsvis detaljeret detalje. Den ramme, der er omkring, hvad kan man sige, detaljen, har man mulighed for at bryde op. Ved at klikke på rammen, sådan her, og vælge det lille ikon her, kan man splitte sin detalje op i mindre stykker. Sådan at i det her tilfælde måske vil koncentrere sig mest om, hvad der foregår i bund og i top af detaljen. Den ydre linje her kan man slukke ved at klikke på pæren hernede, sådan her. Så har man sin detalje, som selvfølgelig er beregnet til at projektere videre på med 2D-detaljer. Vi har også mulighed for at vise vores snit i 3D, hvis vi lige går tilbage i vores section box, og så kan vi se, at vi har en, der hedder section 1, som var vores snit. Hvis vi går op i vores 3D-view, højreklikker op på cuben herop, og så siger vi Orient to View, og så vælger vi Sections og Section 1, fordi det var det, vores snit hed, sådan her. Så vil vi se, at der kommer et snit med ind til, hvad kan man sige, det andet, som vi så før. Vi tager lige og siger Fine, så vælger vi lige en line, sådan her. Men forskellen på det her sådan, det er, at det her det er 3D, så hvis vi klikker op på hjørnet af vores cube herop, så kan vi se,
at vi har lavet et 3D-snit igennem vores byggeri. Den firkant, I ser omkring byggeriet her, er det, man kalder en section box. Og den kan man... Det er sådan set bare en boks, der skærer igennem byggeriet, der hvor man nu har lyst til. Og den kan man selvfølgelig slå fra ude i propertiesen herude, her under section box. Så klikker på den her igen, sådan har vi hele vores byggeri. Sun path diagram. Herunder kan man sætte, hvad kan man sige, solen til, så man kan se nord, syd, øst, vest, hvordan skyggerne falder. Og så skal vi lige have slået vores skygger til, sådan. Og så vil I se, at når så er vi lige paner rundt her, sådan her, så kan I se, at når vi så vælger solen, og så holder ind med skyggerne, så kan vi se, at hvis vi trækker solen ned til klokken 4, sådan her, så kan I se skyggen her, og hvis vi trækker den solen tilbage igen til formiddagen, sådan, vil I se, at skyggen, den flytter sig. Det var så tidlig i morgen, sådan her. Sådan. Så på den måde har man mulighed for at lege og analysere, hvordan solens påvirkning er på sit byggeri. Man kan også gå ind herinde i sådan settings herinde, og så kan man definere, hvornår solen stopper, hvornår den går ned, og hvilken måned man er i, osv. osv. Og lokationen, den er sat til default, men her skal man selvfølgelig ind og finde det sted i verden, man nu hører til. Og til allersidst vil jeg lige vise jer det, der hedder True North, fordi I kan se, at vores byggeri det ligger skævt på verdenshjørnerne, og det er simpelthen fordi, at inden under levels herinde, har man mulighed for at dreje byggeriet til den virkelige position. Lige nu har vi noget, der hedder Project North, som I kan se her under Orientation. Hvis vi går ned og vælger True North, sådan her, kan I se, at vores byggeri der er. Og det, der sker, det er, at man har mulighed for under True North at dreje byggeriet til den vinkel, som det ligger i virkeligheden. Og når man så projekterer i Revit, så vælger man Project North, fordi så har man mulighed for så vidt muligt at køre vinkelret, hvilket gør projekteringen en del nemmere. Og måden man justerer derpå, det er, at man går ind i True North herinde, sådan her, og går op under Manage, og under Project Location Position, går man ind i Rotate True North, og så får man sådan en streg frem, hvor hvis man går ned og klikker på den blå, holder musknappen nede, og kører ud til en position, og så vælger sit byggeri, så kan man dreje det, de antal grader, man nu har lyst til, sådan her, hvis det er det der tilfælde, at det nu er sådan, det ligger i virkeligheden. Men tilbage igen, og så Project North, det er altid vinkelret. Så husk altid at dreje True North, og sørg altid for at være i True North, når I drejer byggeriet, og så tilbage i Project North, når det er sådan, at I projekterer. Det var lige et kort fortalt om views og detaljeringsgraden af views i Revit. Tak for nu.